Hej, velkommen til Skovstriks jule-nytårsvlog 2023/24 den 4. januar, torsdag, og kaoset af sne og så videre, det fortsætter her til morgen igen, lader det til. Jeg potter lidt tidligt, fordi jeg har både mand og børn hjemme i dag, og de var jo afsted i går. Det fik jeg vist snakket om. Og manden, han skulle komme hjem fra Aarhus og hente børnene. Men så sad han jo fast i sneen igen. Så jeg måtte ringe til naboen, og så kørte han afsted på traktoren og hentede dem hjem, fordi han var aldrig kommet igennem i bil. De sidder fast ude på vores vej hele tiden. Hele tiden, hele natten igennem har de siddet der, og været op flere gange, for jeg kan jo se, at lygterne, de er der og sådan noget, så jeg håber, der er nogen, der kan hjælpe dem fri, og så folk kan komme videre, men det er heller ikke os, der skal bruge vores nattesøvn på det. Selvfølgelig, hvis det går helt galt, så kan man jo altid banke på. Men jeg vil også sige, at i går snakkede jeg lige med naboen, at de har trukket så mange biler op i går, 5, 6, 7, 8 stykker. Og selvfølgelig har vi alle været ude med skovle og skubbet og sådan noget ned af dem af os, der bor på vejen. Ikke lige mig, jeg er gået med hunden, men jeg har holdt øje med det hele. Men det er slående, at der er ingen bilister, som siger tak. Jeg synes virkelig, at det er vi for dårlige til. Så det synes jeg, vi skal prøve at huske, at når der er nogen, der lige giver en hånd med, så lige husk at sige tak. Jeg ved i hvert fald, vores nabo dernede, han var jo hjemme. De var jo hjemme, men han havde da en arbejdsdag, han havde da børn hjemme, og i stedet for, så bruger han den på, og så kører rundt, og så trækker folk op. Og så er folk så dårlige til bare lige at anerkende den hjælp, han har givet med et tak. Det er, ja, det er for dårligt, synes jeg. Nå, det var sådan lidt møf. Det var slet ikke meningen, det skulle være møf. Sne. Ekstremt smukt. Vanvittigt vejr. Nogle steder i Danmark er der ikke noget sne. Det er jo også fuldstændig vanvittigt at tænke på, at vi er ved at så blive nedlagt af snestorm her, og så er der andre, som sidder der i regnvejr. Hvad sker der? Vi har da i hvert fald fået skudt 2024 i gang. Storstilet. Og nu har børnene oplevet at blive kørt i skole og hentet af traktor. Så ja, det er jo også en oplevelse for dem. Men det har jo intet med strik at gøre. Det er jo egentlig det, vi sidder her for. Jeg sidder her for og snakker med dig og hygger. Og ja, strik. Og jeg skulle egentlig, jeg ville have startet med at optage tidligere, men jeg faldt sådan lige ned i kaninhullet af Ravelry. Ja, det gjorde jeg, fordi jeg igen ind i mit maskinrum, når jeg planlægger projekter. Jeg kunne godt bruge nogle flere strikkede cardigans. De er mega lækre, det der med, at man kan åbne, de er super gode uden på kjoler. Jeg har rigtig mange sweatre, og jeg bruger nok mere sweatre, end jeg gør cardigans. Men jeg ville rigtig gerne have nogle flere cardigans. Og nu har jeg jo sådan en som Haust sweateren. Cardigan, sorry. Der er også en Haust sweater. Den hedder vist tyk Haust. Det er noget helt andet. Haust cardigan, den vil jeg gerne have lavet. Jeg har fundet garn frem til det, og det er bare at smide den på pinden og så komme i gang. Men der er jo også andre cardiganer, som jeg gerne vil have på, og som jeg snakkede om den dag. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at strikke en cardigan i Hillesvåg tinte. Den her. Og den her, det er altså ikke den eneste, jeg har. Jeg har med mange farver tinte. Jeg havde jo tænkt på at lave Haust i den her. Men fordi det er den der pelsul, så er jeg bange for, at mønstret det bliver lidt væk. Det genovervejer jeg lige sådan lidt, fordi gør det så også det?
Jeg tror ikke, det bliver helt væk. Så jeg kunne godt lave det i den her. Men jeg tror, jeg holder mig ved den der, jeg havde fundet den Navia Brush Traditional. Det er færøsk, 100% færøsk uld, der er blevet børstet og spundet og børstet. Sådan noget i den stil. Og den vil jeg lave havstil. Og det garn har jeg også haft liggende 6 år. Det har ligget rigtig, rigtig længe. Jeg har bare vildt begejstret, da jeg købte det. Jeg er stadigvæk vildt begejstret, hver gang jeg finder det på mit lager. Og nu tænker jeg bare, at det skal på. Det skal laves om til den cardigan. Men så maskinrumstænkning igen her. Så har jeg jo noget smukt garn. Jeg er sådan en, som når jeg køber garn, så er det sjældent, jeg køber det med et bestemt design i tankerne. Jeg køber det typisk garnet, fordi jeg synes, det er smukt, der er et eller andet, der taler til mig. Og så finder jeg sådan, så tænker jeg, det her garn, det vil jeg gerne have til en sweater i, eller det her, det vil jeg gerne have, sådan at det bare var til mønsterfarvet, det her, det vil jeg gerne lave et par luffer i, eller så jeg kategoriserer ligesom, hvad det er, jeg gerne vil lave af garnet. Hvis du kan huske den første dag, hvor jeg har de her 4 farver, eller 4 fede i 4 farver af noget tysk merino, som er håndfarvet, som jeg vil bruge til det der moonwalk kaul fra Andrea Maury. Det købte jeg. Og det købte jeg så med det projekt i tankerne. Men det er ret atypisk. Og generelt så har jeg købt flere gange, hvor jeg har købt flere forskellige farver, fordi jeg tænker, det er til et kaul. Og det kan jo så ændre sig. Det der garn ville jeg jo sagtens kunne bruge til alt muligt andet også. Men det har så ikke ændret sig, mine tanker med den. Men typisk, så er jeg en, der går ind, og så er det garnet, der taler til mig. Og så finder jeg senere hen opskriften. Og det er jo meget simpelt at gøre det den vej rundt, når man har et garnlager som mit, fordi jeg har så meget at vælge imellem. Jeg holder også meget af at købe garn, når der er nogle procenter på. Det der med at købe det til fuld pris, det er altså... Man kan da godt lige vente på et udsalg, ikke også? Og særligt, hvis man så har noget på lager, så behøver du aldrig at købe det til fuld pris. Selvfølgelig, igen, du kan stå og mangle nogle fede eller et eller andet. Men det er sådan mine tanker om det, og det er der, jeg har et stort lager, det har jeg virkelig. Jeg elsker det. Og alle dem her, der vil nedbringe deres garnlager, jeg vil da gerne nedbringe det. Men det er ikke som sådan, fordi jeg skal have mindre garn. Det er bare fordi, jeg synes, det er noget fedt, noget jeg har i mit lager. Og rigtig meget af det tror jeg faktisk, jeg ville gå ud og købe samme kvalitet igen. Fordi det er nogle kvaliteter, jeg holder rigtig, rigtig meget af. Jeg er lidt til salg på Ravelry. Faktisk en del efterhånden. Men meget af det, jeg har sat til salg, det er faktisk ikke fordi, at jeg som sådan behøver at komme af med det. Det er garn, jeg bare ikke lige får brugt lige her nu, og jeg lige nu ikke har nogen tanker med, når jeg får det frem. Og så har jeg sat det til salg, og hvis det bliver solgt, lige pludselig så har jeg faktisk flere gange, hvor jeg har sat noget til salg, og blevet nødt til at tage det af igen, fordi jeg begyndte at strikke af det. Sådan kan det jo gå. Men jeg har fundet en masse superwash garner og sådan noget, som jeg skal håndfarve superwash, som jeg skal have sat på Ravelry, fordi det får jeg ikke brugt ret meget. Jeg kan jo se, at det er det, som ligger år efter år efter år i min samling. Håndfarvet på de her rene uldgarner, de ligger på en helt anden måde. Det er sådan nogle, hvor jeg tager frem og siger, men det gør jeg også på nogle af de håndfarvede med superwash, men der er en forskel. Og det er det der, Marie Kondo giver det der glæde. Taler det stadigvæk til dig. Hvis det ikke taler til mig, så få det videre i systemet, eller i hvert fald sat til salg. Og hvis der så er nogen, der vil købe det, fair, super fint. Og hvis det ikke er nogen, der vil købe det, så er det bare mit, og jeg kan stadigvæk godt lide det. Anyway, hvor kommer jeg fra? Jeg kommer fra det her og cardigans. Jeg har jo så fundet ud af, at
cardigan house skal laves i det deroppe. Navia. Det ligger lige deroppe, du kan bare ikke se det. Navia Traditional Brushed fra Navia. Jeg kan ikke huske, hvad for en vej rundt det er, det der Traditional Brushed. Begge dele er i. Men så var det jo så, jeg sad her med mit tinte og tænkte, jeg har en cardigan i tinte. Jeg vil faktisk rigtig gerne have en mere. Eller flere. Fordi det er bare, den er lækker. Og det er bare, det har den perfekte tykkelse til sådan en cardigan. Den er ikke for tyk, den er ikke for tynd. Jeg synes hvis jeg er helt nede i en fingering weight, så kan det hurtigt blive lidt tyndt at have på. Hvis man er en kold en, ligesom mig, hvis man er en som let får kulden, ligesom jeg er, så er den her tykkelse perfekt. Den her tykkelse, det er jo sådan 275, 260 meter per 100 gram. Og den har bare en god tykkelse. Jeg vil sige Hjelholt, 5,52 garn. Det er den tykke pelsuld. Den kan det samme. Den er meget lig den her. Og Navias, er det tretråd eller totråd? Nej, Sneldans tretråd eller totråd har også den her løbelængde. Der er generelt meget, som har den her løbelængde. Og for mig, der er det bare en sindssygt god tykkelse garn til sweatre og cardiganer, fordi det giver en god varme, men det bliver ikke for varmt. Og lige netop den her med pelsulden, den er varm i sig selv. Så den er varmere end New Zealandsk lammeuld for eksempel er. Og jeg vil også tro, at selvom jeg lavede en sweater i det her, den samme sweater som den her i det her, så ville den her være varmere, selvom at det her, det er tykkere, det bliver et tykkere materiale. Simpelthen på grund af pelsulden, der er i den her, den varmer rigtig dejligt. Anyway, jeg vil gerne have en cardigan, jeg vil gerne strikke den i tinte. Sagt, så er jeg typisk modsat. Jeg køber garnet, så finder jeg opskriften. Det er også det, jeg gør i det her tilfælde. Og som alle ved, når man skal finde en god opskrift, eller måske bare en opskrift, det er ikke sikkert, de er gode jo, så kigger man ikke i sine bøger, sine 700 bøger. Nej, det gør vi ikke vel. Vi går ind på Ravelry og finder noget. Nej, jeg har kigget i mine bøger, men det der med cardigans, jeg har ikke ret mange bøger, hvor der er som sådan cardigans. Jeg har selvfølgelig nogle flerfarvestrikkede bøger, hvor at der er cardigans i, sådan noget som koftebøgerne 1, 2 og 3. De har jo cardigans i, men det er ikke det, jeg gerne vil lave i tinte. Jeg vil gerne have en ensfarvet cardigan. Og jeg har mere tinte altså, men de her 3, dem har jeg 6 fede liggende af. 5, det er nok til en almindelig cardigan. 6, så vil jeg kunne få en, som har lidt mere længde på. Og så igen, alt efter om det er ret eller riller, eller hvad fanden det er, vi strikker i. Der er en, der spørger ind til, hvordan jeg vælger mine farver. Og der er typisk det kriterie, jeg går efter. Jeg er meget glad for de jordfarverne, og det skal være de varme jordfarver. Sådan en som den her rustrøde, den er dejlig varm. Kontrastfarven heroppe, det er sådan beige, det er også en varm. I stedet for at sætte en grå til, så bliver det koldt lige pludselig. Så jeg prøver meget at holde mig i de der varme farver, fordi jeg kan bedre lide den måde, det står til min hud, end når det er de helt kolde. Havst, den kommer også til at blive lavet i en ikke sådan kold grå, men den er den er ikke kold. Den har lidt brunligt i sig også. Men den jeg havde på i går, sniflokke kommer vremlende. Den har en rigtig grå i sig op i bærestykket, men den bliver nedtonet, fordi jeg så har den sorte, der fylder så meget. Fordi jeg kan ikke lide, når jeg får de her kolde farver på. Det gør ikke særlig meget godt for mig. Blå.
bliver jo typisk betragtet som en kold farve. Men det behøver den ikke nødvendigvis at være. Sådan en som den her, den anser jeg ikke for at være en kold farve. Jeg anser den faktisk for at have en lidt varm undertone. Og den her, den kan jeg sagtens bruge, uden at jeg synes, at jeg bliver bleg eller bliver kold i bæret. De her to, de er lige gode til mig begge to. Jeg er blåøjet, så måske er det derfor, den her sådan blå passer godt til mig. Jeg kan også godt tage dem, hvor de er lidt lysere, sådan lidt Damien blå i det. Men de skal ikke blive for blå, sådan iskold blå. 2 sekunder, jeg finder lige en, fordi jeg havde den faktisk fremme i går, den der, som jeg ville bruge til sjalet. Den ene af de blå, den er for kold til mig, men den er fin. Så fik jeg lige hentet noget garn, så vi lige kan snakke lidt med de her kolde blå og varme blå, eller farver og grå og sådan noget. Den her, den kan jeg godt. Den er ikke sådan, hvor man tænker kold. Den her, den kan jeg ikke. Den er kold. Den er kold. Den her kan jeg godt. Den er ikke kold på samme måde som de her to, men den er slet ikke varm på samme måde som den her over er det. Så det er meget, hvad der ligger af undertonen i, i garnet, eller i farven. Den her, en grå, dejlig grå, men den her, den har en retning over af en blålig undertone. Her har vi igen en dejlig grå, men undertonen her, den er ikke ude i det blå. Den er mere over i en rigtig grå, men også med lidt et varmere skær. Så den her, den vil jeg helt sikkert godt kunne bruge. Den her, den kan jeg sagtens bruge. Jeg sætter den bare sammen med noget andet. Eller også så kommer den til at være en lille del i det, som jeg kommer til at strikke. Den her, det er jo en del af den, jeg vil bruge til kaleidoskop sweateren, som jeg jo har snakket om tidligere. Det er den ene af dem. Og de to her, det var jo det, jeg snakkede om i Shades of Autumn sjalet. Jeg gerne ville bruge dem. Og der kan jeg sagtens bruge dem. Men det skal bare ikke være, jeg skal ikke strikke en trøje i de her. Jo, den her kan jeg godt, men de her, det fungerer ikke. Det fungerer ikke, og så er jeg nok bare også, altså sådan, hvad jeg bedst kan lide. Der er jeg også mere til de jordfarverne, naturfarverne, som har en dyb farve. Jeg er ikke til sådan nogle her, eller pasteller for den sags skyld. Jeg skal have nogle gode gennemfarvede farver. Og det gælder uanset om jeg er i en ren uld, eller om jeg er ude i superwash-behandlede garner. Så derfor så passede Outlander-kalenderen for eksempel sidste år mig sindssygt godt, for det er de der dybe, smukke farver, og det samme Downton Abbey, der var også rigtig, rigtig mange af de her dybe, smukke, hvor at det er mere naturtro farver, hvis man kan sige det sådan. Ja. Gyldne farver fungerer også godt. Det skal bare ikke, det skal ikke være sådan en. Nu sidder jeg lige og kigger på nogle minier herovre. Nu tager jeg lige 2. Hvis jeg kan gøre det uden at det hele ramler ud her. Kunne jeg. Her har vi 2 gyldne. Og igen her, nu taler vi lyden i farverne. Den ene af dem her, den kan jeg godt bruge, den anden vil jeg ikke så godt kunne bruge. Den herovre, den vil jeg godt kunne bruge. Den har en varm lyd. Den herovre, den hælder mere over mod en grøn, kold-agtig gul. Den kan jeg ikke bruge på samme måde. Jeg kan, altså, igen, som en lille sidenote, så kan jeg sagtens bruge den. Jeg kan godt lide den som farve, det er noget helt andet. Men det er ikke en, som jeg vil strikke en hel sweater i. Det kunne jeg sagtens finde på med den her. Så så det er meget. Gud, hvor kommer den her fra? Det er nok et sådan et sæt med 5. Nu har jeg bare pillet den ud af et sæt. Nå, lige meget. Nej, så jeg er meget på den måde, kigger meget mod naturen
og de farver, der er der. Jeg tror også, det er derfor med grøn, at jeg er så... at der er nogle grønne, som jeg rigtig godt kan lide, og nogle grønne, som jeg synes, der er for vilde. Altså sådan en rigtig forårsgrøn, forårsgrøn. Den er jeg ikke særlig god til. De der dybe skovgrønne, dem er jeg vild med. Men det er altså sjældent, at man i naturen finder de her farver, hvor man bare tænker, scheisse mand. Man kan komme ud for det, men det er altså ikke særlig tit. Så skal det i hvert fald være sådan noget tyrkist hav eller et eller andet. Altså vi har jo nogle vilde farver i naturen også, men ja. Men jeg har jo også en stor kærlighed for lilla og orange, for den sags skyld. Orange er jeg rigtig, rigtig glad for. Men det skal være over mod det rustrøde orange. Det skal ikke være for neon. Jeg synes, det er mega fedt, det der, når der er de der knald på farverne. Men jeg er ikke så god til at lave noget, hvor der er knald på farverne i det hele. Så sætter jeg det sammen med et eller andet virkelig kedeligt. Sådan at det kun er det, der er knald på, der fylder en lille del af mit projekt. Fordi jeg er simpelthen ikke så modig. Og jeg vil ikke få det brugt. Og vi skal også huske på, at vi skal strikke noget, som... Det skal være sjovt, men det skal også være noget, som vi selvfølgelig kan se en mening med. Ellers så er det jo bare... Så giver det jo ikke nogen mening. Så, ja. Det er sådan lidt om, hvordan jeg vælger farver. Og som sagt, så går jeg ud, og så kigger jeg på, skal jeg have sweater quantities, eller skal jeg have sådan, at det kun er til mønsterfarverne, eller hvad skal jeg bruge det til? Og ikke det bestemte projekt, men en projektgruppe, hvis vi kan kalde det sådan. Som sagt, den her tror jeg har 6 af, og den her har jeg 6 af, og den her har jeg 5 af. Eller også så er det omvendt med de her 2, det kan jeg ikke lige huske. Dem jeg hælder mest til, jeg gerne vil lave en cardigan i, det er dem her. Den her, den er ret orange. Og jeg kan egentlig godt lide den. Men jeg ved ikke, om den lige er lidt for meget orange. Omvendt, så er det også rigtig godt nogle gange at lave noget, hvor at man lige kommer uden for comfort zone. For den her vil jeg sagtens kunne bruge, og jeg har rigtig mange kjoler, som er i de her lidt jordede, mørkeblå, mørkegrønne, olivengrønne, og der vil den her være rigtig, rigtig god til, hvis jeg lavede en cardigan i den. Så, jeg gik på Ravelry, og jeg har fundet et par projekter, som kunne være en mulighed. Den første, jeg faldt over, det var den, der hedder Cruiser af Kristin Finlay. Der er en del, der har lavet den af podcaster, og jeg har den faktisk liggende i mit fotobibliotek. Der var den. Ja. Sådan ser den ud. Det, som jeg ikke kan lide ved den, det er de her flapper. Kraven, jeg føler, at det ville komme til at flappe på mig. Og det synes jeg tit er problemet med cardigans for mig. Det er, at når den går ned her, at den del af kraven, der er her, eller den del af cardiganen, den kommer meget let til at være sådan lidt ledløs og flagre rundt. Og det vil jeg gerne undgå. Så faldt jeg over den her, som hedder Gartergan, som er lavet af Tori Yu. Sådan her. Jeg synes, den er sindssygt fed. Og den er langt bagpå. Nu skal jeg lige prøve at se, om der ikke var et billede der. Seriously. Så skal jeg vise dig en masse her. Og så er Ravelry currently unavailable. We'll be back up as soon as possible. Lad os lige se, om jeg har billederne liggende på de andre her. Den her, den hedder Ronan, og det er en Andrew model. Og den synes jeg også er super, super fin. Der. Jeg er vild med de lommer der, den måde den er lavet der.
Den her, den er en super fin model. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer igennem og strikke den. Why not? Jeg ved det ikke. Der er et eller andet, når jeg kigger på den, at jeg tror bare ikke rigtigt på, at jeg kommer igennem og strikke den. Så fandt jeg en, der hedder Winter Moonlight Cardigan af Minimi Knit Design. Og den kunne jeg altså også godt finde på. Jeg vil så lige, i stedet for at lave den så cropped som den er her, lige have lidt mere længde på den. Men den synes jeg også er mega fed. Den er bare, den er bare i retriller. Og det er sjovt nok, fordi dem jeg har faldet lidt for her, det er nogen, der er retriller, eller bare helt basic cardigans. Og fælles for dem, det er også den her udskæring, der er her. Og så har vi selvfølgelig en, som jeg også har haft på listen rigtig lang tid, men som har den her udskærings-måske-problematik. Det er selvfølgelig Felix cardigan. Jeg har Felix pullover. Den er så simpel, den er så brugbar og anvendelig og fed og let at strikke. Jeg ved faktisk ikke engang, om den her, den er strikket oppefra. Den er strikket oppefra, men jeg ved ikke engang, om den... Nej, den er ikke klippet op, så den er bare strikket frem og tilbage. Hvis man strikker Felix, som så er strikket frem og tilbage, så er der jo en hel del vrangmasker. Og det er måske det, der tiltaler mig meget med den her Winter Moonlight Cardigan, som jo er den der. Den der tiltaler mig enormt meget, og I får lige glæde af mit ringlight her. Så den her, som jeg ikke kan se mere, fordi vi er ude af... nu kom den igen. Den, der hedder Gardnergan. Nu kan du se den fra siden, den her. Jeg er ret vild med den, jeg synes, den er fed. Så sådan længere bagpå, end den er foran. Og så ser den sådan der ud foran. Jeg synes virkelig, det er en fin sweater. Den er også en oppefra og ned i garter stitch, så retriller. Og den har den pæne front der, altså. Prøv at se. Det kan du ikke, når jeg trykker væk fra billedet. Her, der kommer der ikke noget til at flappe. Det går godt det her. Hold nu op. Sådan der. Her, der kommer der ikke noget til at flappe, fordi der er ligesom ikke noget derinde. Man har lavet det V-udskæring, sådan at det ikke bliver et problem. I forhold til cruise, og som jeg også synes er rigtig, rigtig fint. Jeg er bare så bange for, at man får det der flap, fordi det ligesom er, at den er skåret bare ud og så lige ned. Og så har man sådan ligesom den der trekant, som sidder sådan, og man ikke rigtig kan finde ud af. Og det har jeg bare oplevet rigtig meget. Jeg ved ikke, om det er din oplevelse også, men det er altså en af mine. Det andet, der er med cardigans, det er det der, kan de blive på skulderen. Cardigans vil gerne falde af skulderen. Og der er den her Andrea Mowry. Jeg synes, den er fed. Men jeg tror ikke, at det er der, jeg er i mit cardigan-eventyr. Jeg kunne også sagtens bare finde på at lave en cardigan eller en sweater, og så bare klippe den op. Og så lave en cardigan på den måde, fordi det kunne jeg også godt. Men altså lige nu, Felix kunne jeg godt tænke mig at lave, men lige nu, så den der Winter Moonlight, som er strikket, og så har den der krav på, eller den der Gartergan, den er, eller den der. De to, dem er jeg altså ret vilde med. Og dem kunne jeg begge to meget godt finde på, og jeg kunne meget let se mig selv strikke dem. Så sidder man og kigger rundt på Ravelry, og så finder man jo nogle gange nogle opskrifter, hvor man tænker, den vil jeg sindssygt gerne lave. Scandia har lavet en, der hedder Fluffy Fluff, eller Fluffy, ikke Fluffy Fluff, men Fluff måske. Og den er rigtig fin. Det er bare en sweater, som er i sådan noget, jeg ved ikke, mohair eller et eller andet fluffgarn. Jeg mener bare, den her set-in sleeves, eller har sådan en drop shoulder konstruktion, og det er ikke rigtig mig. Men så sidder jeg og leder efter den her cardigan, og så falder jeg altså over den her.
Den hedder Valkyria Cardigan, og det er Anna Sjøsvart Knitwear, som jeg så falder over. Prøv nu lige at se her. Den kunne jeg altså godt se mig selv strikke. Og det er jo så en af dem her, hvor jeg kigger, og så tænker jeg, man kunne da sikkert godt lave den i tinte. Det vil jo være super fint. Altså, jeg kan jo sagtens finde på at strikke i et helt andet garn, end det, der er angivet. Så skal man bare være opmærksom på, at looket bliver helt, helt anderledes. Hvis det, man falder for i den her, det er det fluffede look, så er det ikke tinte, jeg skal strikke den i. Men da jeg så den, så kom jeg i tanke om, at jeg har jo noget fluff, fordi Knit by Moltrup, hun havde jo den her Big Suri, som jeg har liggende. Og jeg har den faktisk liggende i, jeg har den faktisk også i en grå, men der har jeg ikke lige så meget, for der har jeg jo strikket datterens trøje i det, og jeg ved ikke, hvor mange meter skal jeg bruge. Det jeg kom fra, det var Knit by Moltrup, der har de her Big Suri, og jeg har så de her 3. Den her, den strikkede jeg en cardigan til, eller en sweater til datteren i julegave. Det var den her koksgrå, eller lidt lysergrå. Den er altså, ja, den er grå. Og den har jeg en god rest. Der har jeg næsten 5 nøgler tilbage, fordi jeg kunne ikke beregne, hvor meget jeg skulle have til hende. Så skal man købe nok. Så jeg har stadigvæk til, at jeg kan strikke en sweater mere til hende. Og hun er helt vild med det garn, så det går nok også. Men så har jeg de her 2 tilbage. Fordi jeg jo egentlig købte ind til, at jeg kunne strikke 2 sweatre i det. Og begge de her 2 har jeg garn nok til at lave den her Valkyria Cardigan. Og det er sådan en af dem der, hvor den kommer lige ind fra højre. Fordi jeg sad jo med kriteriet, jeg vil gerne strikke en cardigan, jeg vil gerne strikke i tinte. Vupti! Så kommer Valkyria ind fra sidelinjen, og så er det faktisk lige nu den, som jeg er allermest hook på at få på pindene. Hvor skørt er det lige. Men igen, det her, jeg elsker, at jeg har et garnlager, hvor jeg kan sige, falde over en opskrift, og så lige pludselig sige det, bung, det garn har jeg liggende. Det kunne blive mega fedt i det her garn. Jeg ved godt, der er nogen, der stresser. Der er også nogen, der stresser over alle de her det her opslagssyre, og de har så mange projekter liggende. Det gør jeg ikke. Jeg bliver bare inspireret, og jeg bliver ivrig, og jeg synes, det er fedt. Jeg synes også, det her med at finde de rigtige opskrifter, det her med at finde ud af, hvad for en farve skal det være. Jeg elsker det. Elsker det. Jeg kan bruge timer på at købe garn og finde de rigtige farver. Og de her farver, det er altså nogen, som går igen i min garnsamling, eller på mit lager her. Det er det bare. Det er nogen, jeg er rigtig glad for. Ja. Så det var sådan lidt tanker om en fremtidig cardigan. Og her er det jo ligesom, den har jo ikke sådan på tegnebrættet eller noget. Det er jo bare fordi, jeg gik og tænkte, et cardigan, og det kunne faktisk være rigtig fedt at få nogle flere af dem. Men det her, det kunne meget vel være en af dem der, hvor at man så lige havde siddet, en cardigan, og så surfet efter nogle opskrifter. Og så falder man over en, hvor det lige pludselig, jeg har garnet. Og så bliver den bare kastet på med det samme på pindene. Og så er det sådan et projekt, der kommer ind fra siden af, og så siger, hov, jeg vil også være med i år. Og ikke noget, du har planlagt. Og det er jo sådan noget, jeg også synes, der er sjovt. Jeg behøver ikke at planlægge det hele og følge den drejebog. Det er idéer til, hvad jeg kan strikke i år. De her, når jeg skriver det ind på de her sider i min strikkebog. Så sådan er det i denne omgang med det. Og lad os lige tage dagens garn også, fordi det skal vi jo ikke glemme. Og jeg tror, jeg har snakket nok om min søgen efter en god cardigan. Hvis du lige sidder og tænker, at jeg har den perfekte cardigan til en strikkefasthed på 22 masker på 10 cm, noget pelsuld,
så skriv det lige her for neden. Kriteriet er, at det er en cardigan, og at det ikke er sådan noget, den der fluff, snaller, valler kant her. Den vil jeg ikke have. Og så skal den være ret simpel. Så hvis du lige har du lige har siddet og strikket, eller du har en idé, så vil jeg da meget gerne høre det. Ja, det kunne være fedt, hvis du kunne sparke lidt inspiration til mig, eller give mig lidt inspiration der. Ja, så dermed en lille opfordring. Og dagen i dag, We Three Kings, Moor and Mountain Following Yonder Stars. Yonder Star, undskyld. Og det her, det er en heathered sock, så det er Jacobs og BFL. Og den ser sådan der ud. Så dem kan man ikke rigtig gætte farverne, fordi jeg ved ikke. Altså jeg synes også, det er en svær titel at så få nogle farveassociationer til, men de er svære at gætte, de her farver, synes jeg altså. Prøv lige at se her. Altså jeg må have åbnet for mange låger eller sådan noget her, fordi jeg er allerede ved den 12. i morgen. Det er jo sidste dag, jeg vlogger så. Det duer jo ikke, jeg er slet ikke færdig med at planlægge projekter med dig. Men jeg kan nok også lige have en lille pause. Jeg kan godt mærke, at men prøv nu at se her. Jamen altså, der er så mange smukke plantefarvede garner her i. Og det skal jo også blive til et eller andet. Hvad skal det nu blive til? Clara, hun lagde det jo op i går, da hun sad og legede, eller forgårs, da hun sad og legede nede på gulvet. Der lavede hun jo sin regnbue, for hun vil gerne have et regnbue halsterklæde. Og det er jo også en af de der ting, som jeg går sådan lidt og pusler med at få det sat på. Få fundet garn frem til det, få puttet det på pindene, sådan at hun kan få det halsterklæde, som hun drømmer om. Den der hue, som jeg tror, jeg fortalte om, at sønnen havde været ude og vinterbade, og så havde min mand bare lige rakt ind i skabet, og så havde han fået min hue, som er lavet i let lobi, ud. Og knægten, han skal ikke have noget på, der stikker, og det skal tøsen i hvert fald heller ikke. Men de kommer så op af det her kolde vand, de har været ude i søen og bade. Og så tager knægten den her hue på. Og her til morgen, så var det også den hue, han tog afsted i. Og han sagde, mor, må det ikke godt være min? Jo, det må det gerne. Så nu skal jeg jo selvfølgelig også have lavet en hue til mig selv igen. En dejlig varm hue, fordi jeg har rimfrosthuen. Og den er jeg bare så glad for. Den er jeg så glad for. Det er en af de bedste huer, jeg nogensinde har haft. Den er bare tynd. Så jeg skal gerne have en af dem, der er lidt tykkere. Og den, som knægten så har taget, det er en helt almindelig ribstrikket hue i let lobi. Så den kan let laves, og den er super hurtig og enkel at lave. Så ja. Men lad os nu se, hvor meget han tager den. Lige nu der mangler den heller ikke. Jeg har sådan en hat med noget flerfarvet mønsterstrik, som jeg lavede for 12 år siden, tror jeg. Den er gammel. Den er meget gammel. Den er meget ældre end min søn er i hvert fald, så den er i hvert fald over 10 år. Og den er også noget ældre. Så, men den er sådan lidt flappet hernede, lidt lydløs efterhånden. Men jeg bruger den meget, når jeg er ude med hunden og sådan noget, fordi den kan gå uden på, om jeg har knold eller hvad jeg har, så kan den komme uden på det hele. Og sidder stadigvæk rigtig fint. Det var vist det, jeg havde at snakke om i dag. Og så er det åbning af den sidste låge i morgen. Og så tænker jeg, at jeg kunne måske lige sådan summere op lørdag. Det kunne være fint lige at så få sluttet det af, uden at der er alt muligt, der skal åbnes. Men det var det for i dag. Jeg håber, at du kunne lide at se med, og jeg håber, du har lyst til at se med igen i morgen. Kan du have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej.